Det er vores nummer 2 på en dag. Tak for spørgsmålene. Kæft, du spammer os, Cecilie. De første par spørgsmål er fra Cecilie Larsen. Jeg spammer jer nu så. Tak, det kan vi se. Det andet spørgsmål, det er også fra hende. Hvad synes I om hinanden? Altså, vi er bedste veninder, så Selvfølgelig synes vi godt om hinanden, men kan vi irritere nogle gange. hun er røvirriterende. Det er derfor, hun sover her. Næsten hele ugen. Ikke? Jo. Laura, hvor langt har du gået til gymnastik? Jeg har gået til gymnastik, da jeg var lille, fra jeg var 1 år til jeg var 3 år. Og så stoppede jeg sådan lidt igen, det var bare forældre og barn. Og så gik jeg til det igen, da jeg var 6 år, til jeg var 7. Så stoppede jeg igen, og så nu har jeg gået til det fra jeg var 11 år, tror jeg nok, til nu. Og så er jeg så stoppet igen. Fordi jeg synes ikke, det var sjovt mere. Det kræfter mig hårdt. Ej. Lige til at spørge. I er pæne. Også fra Cecilie Larsen. Ja. Tak. Jeg tror, jeg kan sige lige måde, jeg har ikke set dit profilbillede, men det vil jeg gøre, når vi er færdige med bloggen. Så. Ja, og fra mig vil jeg bare sige, du er bare så smuk. Når hun siger, du er smuk, så er du smuk. Ligesom hun siger, jeg er smuk, for det er i lige måde. Hvad fik jeg at spise? Vi fik lasagne med ost. Ja, og i går der fik vi hamburger med kartofler, ikke også? Flødekartofler. Ja. Flødekartofler og grøntsager. Ja, og hun kan ikke lide fedtet, og det er så det, der er inde i midten, mener hun. Hvad? Kan du ikke huske i går? Flødekartofler eller hamburger? Nå, den hamburger. Ja, det var Gustav. Laura, hvordan er det at gå til gymnastik uden os 7. klasser? Det tager så hårdt på mig. Ej, jeg havde så mange venner derinde, så det er sådan lidt. Det er lidt hårdt. Også på grund af, at jeg savner en, der hedder Amalie, og nej, undskyld Alberte. Jeg savner en, der hedder Alberte, og jeg savner en, der hedder Karoline, og mange andre. Og selvfølgelig også dig, Cecilie. Jeg savner selvfølgelig også. Hvad går I til at sport? Hvad går du til? Jeg har gået til gymnastik, jeg har gået til noget, der hedder Funky Showdance, og jeg har gået til jiu-jitsu. Og hvis I vil vide, hvad jiu-jitsu er, så stil bare nogle spørgsmål om det. Nu kan hun ikke flere. Der er godt nok også kommet mange spørgsmål. Ja, det er lidt, det tak skal I have. Så har vi... Eller du. Tak skal du have. Så har vi et spørgsmål fra Silas Winter Oppelstrup, tror jeg det udtales. Undskyld, hvis det ikke er udtalt rigtigt, Silas. Du skal nok få en krammer på torsdag. Hvad går I til i fritiden? Hvad går du til i fritiden? Det er jo bare sport, er det ikke? Nej, til fritiden. Ja, der går jeg meget op i mine veninder og sådan noget. Og mine lektier går jeg ikke så meget op i. Sådan. Jeg går til Marta, og jeg løber, og så går jeg til model. Hvad fanden er Marta? Det er sådan noget, man laver mad og syr og alt det der. I 3 år. Jeg skal da en lille husmor. Og så går jeg til fodbold, og så går jeg til FDF med Silas, som har skrevet spørgsmålet. Og så camperer jeg om fredagen, og så når Forop Sommerland er åben, så er det om lørdagen. Ja, Forop Sommerland, det går jeg vel også meget op i. Når det er åben. Så det var de spørgsmål, vi havde for den her omgang. Ja, okay. Hej og godnat. Det kan godt være, at vi laver flere i morgen. Ja, eller det kan også godt være, at vi laver en til i aften, hvis der kommer mange flere spørgsmål. Så lav endelig nogen, når det kommer ud, den her video. Hej, kys. Kan I sove godt alle sammen?